Hej alle venner, så blev det til endnu en dag på landevejen. Og i dag besøgte jeg Odense. Jeg var på 3 virksomhedsbesøg i dag. Og det gik super godt. Vi fik præsenteret nogle fede arbejdstøjsløsninger og noget profiltøj. Og noget blev til ordre, andre ting skal vi have lavet tilbud på. Men en super dag, fed by Odense. Jeg kommer snart igen. Kunne du også tænke dig at få et besøg eller et møde med mig, så lad være med at holde dig tilbage. Ring til mig på 93 50 80 90, eller skriv en mail til mig på mail@fisto.dk, så kommer jeg og laver et fedt oplæg til dig, eller giver dig nogle gode tilbud, priser, så du måske også kan spare nogle penge. Jeg håber, vi ses. Hej alle venner.